kører vi. Så skal I synge højt, og så skal over og dykke guitar. Så. Det der er fedt, det er at være en mand. Nu skal I høre alt det vi kan. Tag en spiller, så tit I vil. Der behøves ikke at være kvinder til. Kvinder har altid lært irritation. De får sgu altid menstruation. No action for a week. Hvad skal vi bruge det til? Det er noget værre week. Jeg er samlet tid foran et spejl. Det er et typisk kvindefejl. Før I kommer til at ligne en model, er vi skrevet på bordel. Når I har fyldt jeres sjæs med puder, har vi allerede bagget den første luder. Og chancen den er mega stor, for at det kan være jeres mor. Det er så sødt, når I selv tror I kan. I kan ikke undvære vores tissemand. Lad være med at sidde og tude og smide de røde strømper ud. Så smid de røde strømper ud. Det var